Det er overhovedet. Ja, og så vi ser lige i øjeblikket, så er det ikke målet klare hurtigste. Nej, det er jo formodentlig ikke. Det skal man godt lige håbe på havne. Ja, det er målet. Og jeg er sådan helt i forhold til det her, det betyder altså også på Francis Inge. Jeg har hørt det hele i forhold til når han kommer ind overfra, han kan spille et øjeblik, kommer ind på en mål i den 8. plads, og der er